sige til det? Altså, det ser jo rigtigt ud, ikke? Jo, det ser meget rigtigt ud, men... Men, kommer du ikke med et men? Men, Real Madrid over. Okay, jamen men altså... Altså, man kan aldrig afskrive Real Madrid, og Per Frimann har man stadigvæk som favorit til at vinde Champions League i år, så det... Har han det? Det har jeg hørt om sige på et tidspunkt. Okay, det skulle jeg ikke have haft med. Nej.